You make me really wide up, stand up. Okay, vi lander her. Eller jeg kan ikke nu lande over land. Kan vi ikke lande et andet sted? Så lige her. Der. Like and subscribe for YouTube. Amazing. Jeg har fået den her. Travis Scott slider. Tricky, tricky. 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 Ja, altså jeg lander bare her. Jeg er den første på hele serveren til at lande. Tak, tak. No, jeg var bare. Not please de shut the fuck. Nå, synd for dig. Fordi jeg har en epic pump. Jeg har en pump. Og du har. Fordi jeg Nå, det var bare synd. Må af lille tommeltummer. Jeg tager din bussemand, hvis du ikke kommer. Jeg åbner en chest for en big. Jeg skal lige drikke min big pot. Min big pot. Jeg tager de kill. De er rigtige. Oh my god. Shit. Nå. Du kan få den der. Du kan få den der. Du kan få den. Du kan få den. Du kan få en kronk. Go, bro. What the hell? I just got that grimace. No way. Altså jeg prøver bare med alt mit fucking guld. Fucking store fedt. Jeg siger bare, vi ses, Leon. Ses. Der er mennesker på mig. Jeg er i din verden. Jeg skal på toget. Hold da mål. Der er mennesker på mig, og de begge to er noobs. Fordi de har lige... Au for helvede. Så jeg har brug for hjælp. Har du noget healing? Hvad er det for noget? Ja, den vil jeg ikke have. Kom, lad os op nu. Jeg skal have noget healing. Jeg vil gerne bære min mini. En medkit. Der var der en mini. Her vil jeg tage en. Tag den der. Jeg åbner lige volden og siger, giv mig det her. Lad mig åbne volden. Gem dig, gem dig, gem dig. Jeg sagde, at du skulle gemme dig måske. Du! Godt, Jan!
Dræb bare alle botsene. Dræb botsene. En sniper. Jeg ved ikke, hvornår den springer. Bare tag de sidste loot, alt. Der ligger flere chester her. Tag alt. Han sniper også. Han dræber bots. Du synes han bot, Leon. Nå, ja. Lad være. Nej, vent. Ja, det er virkelig, det gør man på mange. Ikke rigtigt, det er virkelig normalt. Ja, det føles lidt ligesom om, at man gør det der. Vil du gerne have en epic? En epic sniper, ja. Skal du slukke? Du skal slukke. Men jeg kan spille mit game færdig. Ja, du skal slukke. Efter der game her, så skal jeg slukke. Efter der game her, skal jeg slukke. Jeg need to slukke. Skal jeg vise dig, hvordan man kører ordentligt? Ja, jeg kører rigtigt, ikke det? Hvor er der en launchpad? Just woke up from a dream. You and I. Whatever you go. Susie. Der er endelig mennesker. Og der er et menneske her. Headshot. Damn. Nå, så må du bare være hurtigere. Jeg tager der bed. Prøv at gå derind. Der er et menneske. Jeg skal lige have de her mennesker her. Tak. Jeg kan godt lide ham. Jeg fik ham allerede. Where you go, that's when I found. Den anden er medaljonen. Er du syg? Så butcher. Medaljon. Medaljon. Maybe. Bumperfish, big belly, bumperfish. Nej, men kom nu sgu dernede. Og hygge os dernede. Der hvor jeg blokerer, og der hvor du går ud af, der. Det er bare derovre, hvor vi skal gå hen. Og niver.
Mig. Har du set, hvor tæt på jeg er? Der er nogen på mig, der er nogen på mig. Go! Nej, du har jeg. Jeg har brug for hjælp. Meget hjælp. Jeg fik en medaljon. Yay! Og en mythic. 2 mythics. Jeg fik også den her. Lad os se lige, hvad jeg fik. Så lige, hvad jeg har lige. Ja, det er en epic 10. Really good. That was bad. Fuck, den skader. Jeg tror ikke, det bliver sjovt at blive ramt af den der, den skader sgu bare. Ja. Yeah. Can I have a look? Bomb on fan. Det. Dræb de der bots. Hvorfor er du også ligesom så low? Det er min job. Jeg kan godt lige blive snipet bagfra. Hvad er det, du laver? Kan du godt lige tage den der og gå derind med den? Og så tage det her, tage den her drik, det hele. Lige meget hvad du vidste du. We're ready to partner spam. Big ba. Jeg kan jo snart din chok. Der. Nu går jeg amok. Så. Ja, nu går vi op og dræber Island. Nu. Kan jeg have lov? Ja, så må du nok hellere heal. Ja. Hvorfor er bossen egentlig så nem at dræbe? Den er... Nej, den er bare low. Han er sindssyg. Hvis du godt kunne skyde ham, så vil jeg blive glad. Han er ikke farlig. Han er bare lidt stærk. Jeg flyver op på det her island. Det er hvor man er safe på. Aimbot ham lige. Jeg sagde bare, du skal aimbot ham. Nå, vi er vundet. Can I have a look? Min bliver bare ved med at glide. Og det er bare mig, eller det er bare mig, der har lavet alt damage på ham. Bro, hvor er den der lille pølsemixen? Du skal nok passe på, når han skyder de der ting efter dig. Au. Lidt. Jeg dræbte ham. Hvordan døde du? Hvad der var? Du siger ikke, du bare hoppede ned.
Jeg ved godt, der ligger en. Jeg har en medaljon. Vil du gerne have noget? Tag den. Ja, godt. Så har du fået en medaljon. Se. Jok. Men ikke til det hele, okay? Rigtig good. Bubble spam. Men nu tog også min jok. Ja, Leon, du var lidt for sent, før du kunne få en mythic, hvis du... Ja, det kom ikke. Der kom kun medaljoner og en mythic med A'er, som jeg så. Rigtig good. Bubble spam. Nej. Can I have a look? Bubble spam. Ja, der er også medaljoner på mig. Det var for jeg gerne lige ville stoppe med at køre ind. Jeg tror, at de tre de her medaljoner. Og så hvis de har en shotgun mythic, så har jeg det bedste loot. Sådan her Fortnite Battle. Yeah. Can I have a look? Ja, Leon, hvis du kommer med mig, så er det rigtig good boy. Okay? Hvad fanden er det? Fuck den der bil der, men det er jo bare en tykke Kato-bil. Nej, ja, de der. Jeg kan se, jeg ser en Lamborghini. Se lige her. Jeg tror, det er bare sådan en noob-bil. Forestil dig en. Det her, det... Du er fandme ikke. Nej! Det er min Lambo. Jeg tager Cybertruck. Cybertruck, den er større og stærkere. Land der nogen på mig. Han er ikke dårlig, ham der. Land, jeg har brug for hjælp. Du kan bare lade være med at køre ind i ham. Jeg skal nok gå på hjælp der, så bare lige helt. Hvordan fuck har han det der loot? Dræb dem. Hop ud af bilen, hop ud af bilen. Bare gør hvad du vil. Okay, godt. Dræb ham lige fuldt. Så han skulle på Mythic A'er. Byt din sniper ud med den der mammoth. Tag shotgunnen, ja godt. Så tag A'eren i stedet for din grå A'er. Nej, den anden, den grå. Pas. Den skal du bytte ud med det grå våben. Byg. Ja, jeg er død. Det er lige meget med at dø. Ja, det er lige meget. Ej, du er et HP. Shit. Nej, prøv at udlægge den. Åbne den her chest. Nej, kig, gå lige bagved dig. Ja, bagved. Nej, ikke ud. Gå tilbage ind. Gå til siden. Jamen, det er den side tilbage. Inde i midten. De der, dem skal du udlægge. Udlæg bare den og præp det, så går det hurtigere. Lige meget. Hvis du kan vælge at mig, så det er mit navn. Okay, han tager mit kort. Så lige mit kort.
Han er her. Og vi ses alle sammen. Det er det sidste af videoen. Og 3, vi ses YouTube. Bare have en god dag.